Velkommen til den mest skuffende Fortnite-update nogensinde. Der er simpelthen intet sket overhovedet. Det kan godt være, der står new. Hvad altså? Jo, der er kommet sådan noget partyhop noget, som hvis det nok er noget med, man nemmere kan gruppe op sammen med sine mates og sidde og snakke og alt muligt. Altså, det er fuldkommen ligegyldigt. Vi vil bare gerne have nye ting ind i spillet. Og der er sket ingenting. Ingen våben er blevet unwarded, ingen våben er blevet warded. Det er bare status quo. Den eneste reelle ændring, der er til spillet, det er, at zoner nu ikke kan ende i Moisty, i Greasy, i Tilted, i Retain eller Pressure. Altså Endcircle. Så det er måske fint nok, hvis der man spiller. Ja, det ved jeg ikke. Det er også fint nok, hvis man spiller normalt. Men hvis der spiller competitive, er det nok rigtig fint. Så det virker mere som et update, der ser frem mod finalen på hele det competitive event, der kommer til at være. Så Ziplines kommer tilbage igen. Det er jo fint, der har de åbenbart fikset en bug med dem. Men de er stadig bare samme steder, som de altid har været. Er jeg ret sikker på. Så har de lavet en ændring til Supporter Creator Code, som det er jo egentlig fint nok. Altså hvis der man køber de her packs nu, hvor det var for Monatos, så virker de også med i det der Supporter Creator program. Så hvis det er, at I husker, og har skrevet suck i LP inden, så ikke engang mellem køber eller andet, jamen altså, så er det da lækkert nok. Men jeg vil hellere have haft et andet fedt i spillet. Jeg ved ikke, om de har lavet nogle ændringer til mappet. Det tænker jeg egentlig bare, at vi kan hoppe ind og prøve at kigge på. Men jeg tvivler lidt på det. Der er en ny blok. Det er det. Øen er måske kommet en lille bitte smule videre. Ellers er der intet lige umiddelbart, der er sket. Vi skal dog lige en smule ind i timen, og det skal vi simpelthen, fordi at jeg er ret overbevist om, at der står sådan en satan herinde. Ja, sådan en der. Boom. Ikke? Fordi der kommer til at ske noget vildt. Det kan godt være, at updaten den er en lille smule skuffende. Men nej, der kommer snart en Fortnite slash Batman collaboration. Og det er rimelig cool. Der er en anden body, der render rundt dernede. Oh my god, han er ikke hobby. Mate, så læg dig ned og dø. Oh. Yeet. Men det betyder simpelthen, at der kommer skins. Der kommer vist til at være et limited time game mode. Ny våben. En eller anden form for... jeg kan ikke farme ting hen. Yes. Det burde jeg have lært efterhånden. Og så bliver Tinted lavet om til en form for Batman-by. Hvilket det glæder mig også lidt til. Jeg har ikke rigtig set, hvordan det kommer til at se ud. Jeg ved bare, at det kommer til at ske. Og jeg glæder mig, og jeg håber, at man rent faktisk kan komme til at bygge Tinted igen. Altså, det bliver så lækkert. Yeet. Det er helt dejligt, at man bruger en pump igen. Den challenge, der vi lavede der den anden dag med kun Tinted våben. Den var meget sværere, end jeg troede, den ville være. I am getting in. Det virkede dårligt. I am getting in again. Det virkede lidt bedre. Kunne da ikke få lov til at sætte en trap her? Det kunne jeg åbenbart, men det gad den da ikke lige. Wait a minute. Oh my god, så er det en, der kommer spil for os. Altså, vi står lige og fighter, mate. I am getting in. Satans. Vi skal faktisk lige prøve noget. For jeg så noget her for nylig. Jeg ved ikke, om man kan gøre det. Ja, jeg gjorde det der. Prøv lige at se mit HP. Man kan pickaxe sig selv. Hvis der man pickaxer. Og så skifter ind til et prop. Man gør det på den rigtige timing. Okay, jeg gjorde det to gange perfekt at starte, men nu kan jeg ikke. Sådan der, rammer jeg mig selv igen. Det er så dumt der. Nu er jeg 65 HP. Det er endnu mere dumt. Wait a minute, kan man godt være en flyvende grill? Nej, det kan man ikke. Okay, jo. Er der en bøjer? Ja, super. I am getting in, mate. Du skal da være med at nogen trick herfra, tak. What? Nej. I am getting in. Så siger vi lige, lad være med sådan noget der. Jonesy, for satan er din lille psykopat. Ching. I am getting in. Yee. Get absolutely pumped, mate. Vi må næsten lige ned og besøge der blok. Og hvis man er virkelig smart, kan man så lige få et våben med herfra. Yeet. Hold nu helt op i tempel. Okay, vi prøver at lande bare mere. Jeg tror ikke, han har noget våben. Han får en pump. Absolutely ikke laser, for jeg kan ikke ramme noget som helst. Og det er rent faktisk en blok, hvor det er nemt at finde kisten der. Det er lækkert. Den er selvfølgelig direkte ind i midten. Der er en bøj. Yeet. Ah,
absolut ud til laseret, mate. Yeet. Nej, jeg er død. Det er ufedt, det der. Det er simpelthen ufedt. Ew. I am getting away. Hvad så, mate? Absolut lige lasert. Hehehe. Sneaky weaky like. Oh shit, okay, well, no, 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 super duper. Oh my god, Fatal Field skal vi lige ned til, for jeg skal ned og klare en mission os. Yoinkalicious, sådan der, så tror jeg så lige, jeg får en ny style, efter jeg klarede det her game. Au. Sådan er det, når du går ud for boblen, du, så står der en sniper i ryggen. Yeet. Oh, this is very, very bad. Kan vi sætte en stopper, fordi jeg begiver snart? Men giv mig. Endelig fik jeg den stein her, ikke? Den mangler jeg, jeg mangler faktisk også. Den kan vi også godt lige klare i dag. Den her, bing, boom. Den er heller ikke så svær. Jeg skal bare lige have nogle airdrops, jeg skal huske at danse. Og så skal vi på med DJ Yonder og ned og danse. Så skal der danses, du! Jeg er simpelthen den dårligste til at klare challenges nogensinde. Jeg følte, jeg havde en klar plan, da det var, jeg gik i gang med det her gaming. Jeg har glemt lige, hvad den klar plan var. Så nu render jeg bare rundt, og nu har jeg fundet 6 shockwaves, og jeg har en sniper. Det kan kun betyde en ting. Jeg er absolut yeet, mate! Ching. Slap af. Okay, mate, jeg skal lige reloade. Okay, bare vær i min trap. Jeg kan lide det. Oh shit, jeg kan ikke lide det. I am getting away. Nej. Så launcher han skud du. Au. Oh my god, det er en titel. Slap af med den fucking minigun altså. Hvor er det, du har aldrig skud fra? Wait a minute, er det på en væg det der? Det tror jeg snakker lige der. Gadung, gadung du. Jeg skal op og have det loot der, fordi jeg har bare ikke mange mats. Undskyld aprikos manden. Det er jeg ked af. Kæft, det er et kongen af, der fyrer en. Ej, nej. Jeg ved simpelthen ikke, hvad for noget drunk driving det her. Hey, come on. Fuck it, jeg skal ikke bruge det bort. Ej, det er utroligt med ham det her, altså. Get down! Get absolutely down! Pony trap! Endelig! Gå du da shut up med den minigun, altså! Han havde bare 1000 skud op der, og han stoppede bare aldrig nogensinde. Irriterende type. Men giv mig. Jeg tror faktisk, jeg kun har klaret én mission, ikke? Jo, okay, hold. Fuldkommen ligegyldig, altså. Oh, der boxes. Dirt. RPG power! Det kan du godt lade være med. Absolut lige nok, mate. Au. Kunne jeg være med at tage mine ting first try, tak. Okay, han tager bare alt, hvad jeg ejer first try'er mere. Du havde virkelig set det. Så dø dog. Mr. One Ping Warrior, altså. Tag alle vægge i hele verden. Nej. Dumme RPGs. Så kom, mate. Okay, så kommer han den anden. Det er bare fedt. Det er hammer, hammer fedt, det her. Han tager også min væg først. Okay, jeg mister alt lige nu. Here absolutely yeet. Ej. Here absolutely yeet. Ah, dommer, det var et hit til det her.
det kunne det også godt have været, synes jeg. Ja, absolutely. Yee. Satan. Det skulle ikke blive et no-scope i dag, altså. Det vil spillet bare ikke give mig lov til. Men jeg klarede en challenge mere, så giv mig stuff. Det kan ikke passe, at jeg kun får en loading screen. Altså, giv mig nu noget godt. Et tier mere dog, så får jeg noget godt. Det vil jeg gerne. Nej. My god. Sneaky peeky like. Yeah, jeg har ikke nogen match. Help. Dagen, hvor jeg ikke har big balls, mate. Så gør det. Så snipe mig. Så gør det. Så gør det, så gør det, så gør det, så gør det, så gør det. Jeg tænkte jeg nok. Den her minigun skal ikke begynde at skyde for mig i hvert fald. Det ville jeg ikke synes for fedt. Det har jeg ikke match til. Gadunk. Oh shit. Det har jeg heller ikke match til. Oh shit. Oh shit, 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 shit. Altså med mindre der er en lige under mig, der gerne lige vil donere et kill. Så er det her lidt noget lort. Yeet. Please du har match. Ja, sådan da. Dagen, hvor jeg ikke hopper direkte op i hovedet på ham. Så kom, mate. Ting. Oh shit, så kommer den anden. Ah, det hedder du at se det her. Jeg har masser af mats, det skal du slet ikke tænke på. Det er en helt dårlig idé, det der. Ah, det er rigtig lort, det her. Oh my god, altså. Kunne du da ikke lade være med at 50-50 mig, eller hvad, mate? Ej, han havde 50 HP om der. Det var det irriterende, jeg kunne få lov til at pushe ham efter, det var, at han ramte ham med en trap. Fordi om den anden lige skulle komme op. Han var bare generelt irriterende. Han froede, han ødelagde faktisk hele mit game. Så først kommer han op og launcher midt i det hele for at tage high ground. Og så bagefter, så hopper han i hovedet på mig, når vi lukker ham. Det er bare, det har bare ham og fedt, du. Men det slutter det bare på sådan en low note, sidder jeg tænker, nej. Wapam! En flot fyr. Det der, det er til gengæld en ulydelig style her på, så man skal spille enten den der, eller den der. Det der, det er simpelthen, og det er ikke fedt. Man kan kun få de to farver, jeg troede faktisk, der var flere. Ja, det er også den der er fedest faktisk, ikke? Ja, den anden er lige... Ja, så skal det være den der, altså. Det der ansigt der, det ser mærkeligt ud. Ja. Nå, det kan vi spille med i næste episode. Det minder mig lidt om sådan noget Skybase noget her. Jeg skal faktisk lige tjekke, om jeg har lavet noget Skybase i sæson 10. Det kan jeg ikke huske, om vi har gjort. Jeg mener... Nej, gjorde vi noget med Brute? Det ved jeg faktisk ikke engang. Det kan være, det er det, vi gør næste gang. Hvis der ikke er kommet noget Batman og Licious ud på det tidspunkt. Anyway, tak fordi I sad så med på den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I give et like. Og ellers så må I have en fantastisk god dag. Indtil næste gang vi ses. Farvel.